For 1,5 år siden brændte vores hytte. Det var en fredag nat, og vi ved ikke helt præcis, hvad der er sket. Men vi har nogle anelser om det. Vi skal have råd til nye møbler og alt den slags, så vi kan pynte op i hytten. Så om vinteren, så når vi kan komme indenfor igen, for hvis vi er ude, så er det rigtig koldt for os. Så vi er